Jeg skal så fortælle, hvordan fordøjelsessystemet fungerer af den her burger, vi har her. Det er så både protein, fedt og kulhydrater og stivelse, som ligesom er i den her burger, og som vi skal have nedbrudt i det her system, vi ser her. Maden starter med at komme ind i munden her, hvor det bliver tykket og såkaldt grovhakket. Det kalder vi faktisk også for en mekanisk fordøjelse, hvilket vil sige, at vi får tykket maden i mindre dele, så vi ikke optager så meget af gangen, og så er det lettere for kroppen at optage det. Jo bedre du tykker maden, jo nemmere har din krop ved at optage det, altså det går hurtigere, fordi så skal kroppen ikke arbejde så meget i forhold til, du har gjort et godt forarbejde. I munden her, der tilføjes der også spyt. Spytamylase faktisk, og det virker som en smørelse, som ligesom kan komme igennem spiserøret her. Så ender vi nede i mavesækken, og nede i mavesækken, der tilføjes der pepsin, som er med til at nedbryde den her mad og skille de store molekyler til mindre molekyler, så det igen kan optages lettere. Nede i mavesækken, der er der også en saltsyreholdig væske, som nedbryder alle de her væsker, eller nedbryder den her mad og gør det lettere igen, for at kroppen kan optage det. Nede i maven, og det kalder vi også for en kemisk fordøjelse, og nede i maven der er der endnu en mekanisk fordøjelse, hvilket består af, at med maven her der er en glat muskulatur, hvilket er med til at kunne ælte den her mad og gøre det endnu mindre, samtidig med at der er den her saltsyreholdige væske, som endnu en gang gør det mindre. Og nede i den her mavesæk, der sker der også en fordøjelse af, at stivelse den skilles til den skilles til stivelseskæder til små kulhydrater, og det giver så glukose, og proteiner det bliver aminosyre, og fedtstof bliver glycerol, og det alt sammen det sker her i maven, hvor vi så fortsætter videre her til bugspytkirtlen, som igen tilsætter enzymer og spalter de her stoffer, som er jo kulhydrat, protein og fedt. Det vil så gå videre her igennem systemet, hvor det igen vil blive nedbrudt, og til sidst er det nedbrudt så meget, at det kan komme igennem vores tyndtarmsvæg og er optaget fuldt ud og kommer igennem systemet ud af endetarmen. Og det er så sådan det fungerer.